Velkommen til en video, hvor jeg vil vise, hvordan man laver et dominotæppe. Hvis man er kommet for skade og samlet sig en hel del rester af samme kvalitet, altså samme løbelængde, så kan man lave et dejligt slumretæppe. Fordi der er jo ikke nok til, at det rigtig kan blive til noget, men der er også for meget til, at man nænder at smide det ud. Det man ikke kan lide ved tæpper af rester, det er al den montering, der er bagefter, hvor man skal sidde og sy alle de små firkanter sammen. Men det kan man komme ud over, hvis man strikker dem sammen til at starte med. Som jeg har gjort her. Hvor maskerne tages op i den foregående firkant. Sådan at det kun er en tråd i starten og i slutningen af hver firkant, der skal hæftes til sidst. Jeg har lavet en tydelig indtagning midt på alle mine firkanter, fordi jeg godt kan lide det udtryk, det giver, og så synes jeg, at det ligesom det binder dem lidt sammen, at selvom det er vidt forskellige farver, så har de noget til fælles i den der forhøjning midt for. Jeg har snydt og 20 startet lidt. Jeg har 31 masker her, og jeg har strikket den første pind ret. Man kan også have flere eller færre, hvis man gerne vil have firkanterne større eller mindre. Det skal bare være et ulige antal. Det her bliver forsiden. Og jeg skal strikke sådan at jeg rammer et centrum på 3 masker, som skal blive til forhøjning midt for. Det vil sige 31 minus 3, det er 28, divideret med 2, det er 14. Så jeg skal strikke 14 masker for at komme derhen, hvor jeg skal til at tage ind. Den første maske strikker jeg ikke, den tager jeg løs af, fordi det gør det nemmere, når jeg skal til at slå nye masker op i kanten. 2, 3, hov, 14, slut, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, sådan. Jeg løsner den lige lidt, så er det nemmere. Det der er den midterste maske, og den vil jeg gerne have til at stå frem og lægge flad på toppen af min forhøjning. Så jeg tager dem begge to af, sådan her. Sådan. Og så strikker jeg den der, og trækker begge de her to henover. Sådan. Så kommer indtagningen til at have en ret maske på ryggen. 3, 4. Sådan. På bagsiden, der strikker jeg alle masker ret. Undtagen den, hvor jeg har strikket 3 sammen. Den strikker jeg vrang for at få den der kant-effekt. Den er ret nem at se for de der 3 sammen. Stram den lidt til.
Hvis der før var 14, og jeg tog en ind, så skal der gerne være 13 hen til indtagningen. 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13. Hurra! Jeg skal have den åbnet lidt og løftet af den der vej. Og den skal strikkes. Og så skal jeg have dem begge to trukket henover i en bevægelse. Sådan. Hvor tydeligt bliver det? Jo, det kan man vist godt se. Og så ud for enden. Støjen i baggrunden er bare en vaskemaskine, der er ved at lette. Ikke noget, der bør alarmere. Jeg viser lige forsidetrækket en gang til. Og så laver jeg tv-køkkentrækket og spoler lidt frem i processen. 12 skal jeg gerne have. Sådan. Åbn masken lidt. Og stik ind i den forfra. Og løft den hen på højre hånds pind. Strik naboen. Og træk dem over. Og 12 hen for enden. Så er det ligesom om man allerede kan fornemme faconen, der bliver. Når jeg fortsætter med en indtagning her i den her diagonal forhøjning, så skal jeg bare have sat 700-800 firkanter mere på. Så er jeg færdig. Jeg holder lige en pause, indtil der sker noget spændende igen. Så skal der til at ske noget spændende igen. Jeg er næsten færdig med den første firkant. Jeg mangler lige den aller sidste vrangpind. Og vrang er det jo ikke rigtig vel, men bagsidepind. Jeg har kun 3. Det er mine centrummasker, der er tilbage. Så jeg stikker ind i midtmasken forfra og flytter dem. Strikker den der og trækker dem over. Sådan. Det her er den sidste maske i den første firkant og den første maske i firkant nummer 2. Filosofien er lidt, at alt det garn, man har i sit lager som rester, det garn, man har købt på et tidspunkt, fordi man syntes, det var pænt. Derfor så behøver man ikke at se sig nøje efter. Man kan bare tage en ny farve og sætte til. Jeg stikker nogle gange hånden ned i den skudtøjsæske, jeg samler de her små rester i. Og tager en farve uden at kigge på den. Og det eneste, der kan få mig til at lægge den igen og tage en anden, det er, hvis den samme farve har været brugt lige i umiddelbar nærhed. Jeg vil ikke have 2 firkanter lige ved siden af hinanden.
der er samme farve. Godt. Jeg har 1, og jeg skal jo gerne have 15 på den her led og 15 på den her led fremad. Så det her tager jeg op i kanten, og de næste 15 masker, de bliver luftmasker, som jeg slår op omkring pinden. Fordi at jeg har taget maskerne løst af, så har jeg sådan en dejlig, måske hedder det en lænkerække, det er jeg faktisk ikke klar over. Men jeg har en række dejligt åbne masker ned langs siden, som jeg kan hente den orange tråd igennem. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Og den her nede, jeg finder bare sådan lige et sted her i kanten allernederst, hvor jeg kan komme til at tage maske nummer 16, som jo bliver min midtermaske. Så slår jeg 15 masker op rundt omkring pinden, sådan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Den første her, den strikker jeg. Den kan man ikke tage løst af, for der er ikke rigtig noget om den kan binde sig fast i endnu. Det her, det er bagsiden. Og den her, som er den første maske, der hænger fast på den foregående firkant, den strikker jeg vrang, fordi det er jo centrum. Sådan. Så sidder det sammen. Og man bliver så glad, når man sidder og samler maskerne op og tænker på, at det er sting, som man er fri for at sy. For jeg synes, det er virkelig sjovt at strikke, og jeg synes, det er virkelig kedeligt at sy. Der var nummer 16. Så gør jeg bare fuldstændig det samme igen. Og nu bliver det jo lige temmelig kedeligt faktisk i et stykke tid, indtil jeg skal til at slå en ny firkant op på en anden led. Så jeg laver lige en pause og kommer tilbage, når der er noget nyt at vise. Nu. Så er den orange firkant lige ved at være færdig.
Nu vil jeg vil ikke videre i den retning, for jeg skal lige vise, hvordan man sætter en firkant til oven på den blå. Så jeg lukker lige den her af med sådan en lille klemme. Jeg sætter den bare fast i sig selv. Fordi så kan jeg komme tilbage til den, så er den levende endnu, og så kan jeg tage den op, når jeg synes. Jeg har haft mit store tæppe til at ligge det meste af sommeren, og så har jeg strikket en firkant nu og da. Og ellers så ligger det der bare, mens jeg laver nogle andre ting. Så kan man strikke rester i efterhånden, som man får dem. Jeg skal have sat en firkant på her. Det skal jeg lige vise, hvordan jeg gør. Igen, så griber jeg en farve ud fra, at når jeg kan lide alle farverne, kan jeg sikkert også lide dem sammen. Jeg snyder lige og starter med sådan en lille lykke, fordi det er nemt. Den bliver væk efterhånden. Men det er bare det er en god måde lige at holde styr på det i starten. Så slår jeg 15 masker op. 1, 2, knuden bliver væk, den skal jeg ikke tælle med. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Nej, skal vi ikke nøjes med 15? Nå. Var det det, jeg fik? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Den er god nok. Og så vil jeg gerne have masker taget op langs den her pæne kant. Men den allerførste, nummer 16, som bliver midten, den sætter jeg helt herude. Helt herude i kanten. Ja, ja. Sådan. Og så en, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Og nummer 15, som er den aller sidste, den vil jeg gerne have til at sidde lige der. Lige midt i kanten. Forhøjningen. Det jeg aldrig har kunne finde et ordentligt navn til indtil videre. Sådan at jeg får fornemmelsen af, at striben løber hele vejen op igennem mit tæppe. Så jeg samler masken op ind lige midt i den sidste af maskerne der i samlingen. Og så strikker jeg ret tilbage igen. Det var så den sidste, som sidder fast i den oprindelige firkant. Den skal være vrang, for det bliver centrum.
Så. Det var den sidste af luftmaskerne, og så kan jeg bare lige trække i min knude og få den til at gå væk. Så er centrummasken her, og en på hver side, som jeg skal have med i indtagningen. På den måde. Det er kun i starten, man behøver at sidde til, så giver det jo sig selv, og så kan man se, hvor man er kommet til. Så. Efterhånden som jeg har alle enderne omgivet af andre firkanter, så syr jeg dem ind, så jeg ikke har alt hæftearbejde til sidst, og det er behageligt at sidde med, når der ikke er alle de ender på. Men bagsiden er jo egentlig også meget pæn, og der er ikke nogen tykke sømme, som er irriterende. Så er det bare at fortsætte. Hver firkant tager 12-14 minutter, alt efter hvor hurtigt man strikker selvfølgelig. Men det er forholdsvis vanedannende, og man kan nemt falde i gå i en fælde, hvor man siger til sig selv, at man kan lige tage en til. Så bliver det sådan. Det er strømpegarn med 75% uld og 25% nylon eller polyamid, eller hvad det ellers er. Og så er det merino uld til pind 3 til babytøj, som jeg får rigtig mange rester af. Og hvis det har en løbelængde på de der 165 til 210 til 50 gram, så passer det herind. Nogle gange, så kan man komme ud for, at man har en rest, der er for god at smide væk, selvom der ikke er nok til en hel firkant. Så kan man jo bare lige strikke den lidt. Nogle gange tror man, der er nok til en firkant, og så er der ikke alligevel. Så må man lige smide lidt. Nogle gange er det faktisk bare meget fint, at der lige er en stribe. Og så er der alle de her levende ender, som er klar til at blive åbnet og strikket videre på. Og hvis jeg ikke hækler en kant til sidst, eller strikker en kant rundt, så kan jeg sådan set beslutte, at jeg om 5 år vil lave det til dobbeltstørrelse og strikke på igen ud i kanten. Det er nemt. Og det tiltaler jyden i mig, at jeg får brugt det hele.
Det var det. Nu håber jeg, at du har fået lyst til at lave et domino-tæppe selv. Tak fordi